Roskilde CV står lige nu foran frisør Alex i Algade. Det er en frisør, der er enormt populær i særdeleshed på grund af en af frisørerne, der hedder Mohammed, der skulle have et rigtig godt tag på både unge og gamle, der gør, at de bliver ved med at komme igen og igen. Han skulle efter sigende kunne alle navne på de 50.000 mennesker, der har været igennem hos ham i frisørstolen det seneste år. Så vi tager ind for at finde ud af, om det er fresh fades, de gode samtaleemner eller noget helt tredje, der gør stedet så populært. Så tag med. Mohammed, tusind tak, fordi vi måtte komme her hos frisør Alex. Kan du fortælle os lidt om den forretning, du er med i? Ja, vi er i, står her i frisør Alex i Algade 46. Og jeg arbejder her sammen med min storebror, og både min chef og min storebror, som hedder Alex også. De kalder mig mest for Alex. Og så har jeg sammen med nogle af mine andre kollegaer også. Det er jo fredag, sådan okay tidlig morgen. Ja. Alt efter, hvad man selvfølgelig synes, der er tidligt. Jeg tror, den er 10:10 lige nu. Ja. Har du propfyldt? Der er tit, hvordan kan det være? Ja. Ja, men der er tit og mest travlt herinde i butikken. Ja, både fredag, torsdag, fredag og lørdag, der er det mest travlt dag, vi har herinde. Men også om morgenen, jeg tænker, altså folk skulle næsten noget skole, noget arbejde, men de vil alligevel komme hen. Ja, de kommer rigtig tit, og også tidligt om morgenen til lukketiden. Og inden vi tændte kameraet, der snakkede vi lidt sammen om, at mange af de kunder, der er her nu, det er nogen, der har været her før, altså bliver ved med at komme igen. Ja, vi har mest samme kunderne herinde, hvor de kommer igen og igen. Og vi har også nogen, der kommer nogle gange, hvor vi bliver anbefalet, så kommer der også nogle nye mennesker herinde, når vi bliver anbefalet her i frisør. Tit er det far til de børn, vi har, eller familien eller bekendte, der kommer. Det må betyde, at I gør et eller andet rigtigt, siden at hvad skal man sige, budskabet ligesom breder sig som ringe i vandet, og folk bliver ved med at komme her. Ja. Hvad tror du, det er, I gør rigtigt, siden at folk bliver ved med at komme igen? Det vi gør rigtigt, vi er høfligt, vi snakker særligt, vi gør det godt, vi har god energi, vi er i godt humør altid, vi er gode humør, og personligt, vi går meget personligt, også er vi meget hygiejne herinde, der er rent og pænt, altid lækkert, så tilbyder vi altid noget at drikke, om det kan være sodavand eller en kop kaffe. Hvad er det, du tænker, I gør rigtigt, siden at der bliver ved med at komme folk? Jamen, vi giver altid god klipning, så klippen der sidder lige i skabet, så snakker vi rigtig meget med kunderne. Og spørger dem flere gange, om de er tilfredse, og så byder dem altid velkommen. Og giver dem hånd, også når de går, så siger vi altid farvel med et kæmpe smil på læben. Så går de herfra bare med et kæmpe smil. Og nu snakker vi om klipning. Hvad er det, der er populært i øjeblikket nu hos jer? Hvad er det, folk kommer for at få? Altså, vi gør det hele herinde. Vi kan både klippe med hånd og så saks, og så kan vi lave i alle slags frisyr. Fade, håndklippet, børn, det hele. Kvinder kan vi også lidt. Eller min chef kan, Alex. Nu kan jeg se, når man sådan kigger rundt i forretningen, at der sidder også enormt mange unge mennesker herinde. Ja. Hvad er det, de kommer og gerne vil have hernede fra? De vil gerne have en fade og sådan hygge det her. De synes, det er hyggeligt at være her. Fordi hvis jeg snakker meget med dem, jeg spørger dem altid flere gange, hvordan de vil klippes, og spørger dem altid, om de er tilfredse, selvom det er mig selv, der klipper den. Jeg har hørt rygter om, at I også bliver levet ude på skolerne, altså som et fedt sted at være. Ja, det gør vi. Hvordan kan det være? Jeg tror, det er, at vi klipper dem så godt, så klippen der sidder lige i skabet, så går de bare ud i skolerne, så snakker de med hinanden. På den måde skaber vi et bekendt, eller kommer mange mennesker. Ja, den kan vi lige tage igen. Så hvad er det, du tror, I gør rigtigt, siden at der er rygter om jer ude på skolerne om, at det er et godt sted at være? Det er, fordi vi gør det så godt, og vi giver en god klipning altid. Og så, ja, det der med drik, det gør rigtig meget. Og byder dem altid velkommen med et smil, det gør også rigtig meget. Og så går de bare ud på skolerne, og så snakker de sammen. Og så på den måde skaber vi flere kunder. Ja. Og hvad er det så for nogle ting, I snakker om? Nu sagde du før, det handler selvfølgelig om klipningen, men det kan man jo også gøre hos andre forsøger at spørge. Ja, men vi snakker mest om fodbold, skole, livet derhjemme, hvordan de har det derhjemme. Det kan være alt muligt. Damer snakker vi også om nogle gange. Ja. Det gør vi rigtig meget, når det er unge mennesker. Så når det er ældre mennesker, snakker vi meget om kultur. Altså der, hvor jeg kommer fra for eksempel, spørger de tit. De er meget nysgerrige. Altså med kulturen, hvordan det er dernede heroppe. Du fortalte mig lige inden kameraet blev tændt, at meget af det, som du også laver hernede udover klippe, det er også at have nogle samtaler med folk, der virkelig betyder noget for dem på den ene eller på den anden måde.
hvad de snakker om. For eksempel jamen, med nogle af de unge. Ja, men jeg lytter rigtig meget til kunderne. Jeg har god til mulighed her i butikken. Jeg lytter til dem, hvad de siger. Jeg kan huske det hele. For eksempel, når han har været der en gang, og så når han kommer igen, så kan jeg huske samtalen fra sidste gang. Tidt så snakker vi om damer, hvordan det går med hans dame, og hvordan det går med derhjemme. Og så snakker vi, og hvis det er et unge menneske, snakker vi mest om fester og fodbold også. Hvor skal I feste hen, hvor mange er I, og hvad skal I have at drikke, og hvad kommer der til at ske, og alt det der sådan nogle ting. Så videre. Kan du prøve at give et eksempel på sådan en samtale? Ja, og så om fest. For eksempel med en samtale om damer, hvordan kunne det lyde? Altså, hvad spørger folk dig om? Spørger de dig til råds, eller? Ja, men de spørger mig, hvad for en type damer kan jeg jo godt lide, for eksempel. Ja. Og hvordan skal hun se ud, og hvor gammel skal hun være, og hvor høj skal hun være, alt sådan nogle ting. Og hvad synes du, det ligesom giver til de andre, at de snakker? Altså, hvad siger folk til det? For det er jo nogle personlige ting, jeg også kommer til at snakke om. Hvad de siger til det? De siger ikke, de har det godt med det, tror jeg. De kommer bare ud med det. De kan godt lide mig, så vi snakker godt sammen. Så der er ikke noget problem der, tror jeg. Og hvad er det, de unge oftest har af problemer, de kommer med, som de gerne vil snakke med dig om? Hvad de, deres problemer? Ja, hvad er det, hvis der er noget, der... tit derhjemme, da de har problemer med et eller andet, eller skole. Hvor skolen ikke går godt, så prøver jeg at give dem et råd også fra mig, hvordan det kommer til at måske blive bedre. Nu har jeg selv været i folkeskole eller igennem uddannelsen og det hele, så nogle gange har jeg god råd til dem, hvad de kan gøre anderledes for at have det bedre. Hvad kunne sådan et godt råd være? For eksempel med... I forhold til det svært i skolen, hvad kunne man så finde på at sige? Have tålmodighed og tænke på noget andet måske. Ja, som hvad? Tænk på andet end skolen, man skal bare ikke tænke, hvad man er på skolen måske, så man får det bedre på den måde, og så have det stille og roligt. Og udover de unge mennesker, der kommer ind, så er der også nogle af dem, der er lidt ældre, som har nogle helt andre typer problemer. Ja. Du nævnte det lige før, kan du prøve at forklare den historie? Ja, jeg har en mand på cirka 50 år, som har også været her i cirka 3 år, og jeg har altid klippet ham, både mig og min storebror har klippet ham. Og han har fortalt på et tidspunkt, at han havde kræft. Det har vi også snakket meget om det der kræft, så det behandlinger, han går til, og alt det der medicin, han får og sådan noget. Og giver du så nogle livsråd med til det, for det kan jo være en ret hård pille at sluge? Ja, jeg gav ham et kram, sådan der, og gav ham god råd, at hvis der det mindste, han havde brug for, skulle han bare sige til, hvis der var et eller andet, vi kunne gøre. Og Mads, nu har du været egentlig heldig, der får lov at sætte sig i stolen her hos Mohammed. Du er også en af dem, der har været her mange gange. Hvordan kan det være, at du bliver ved med at komme igen? Jeg har efterhånden været i mange år, så sige, men det er noget med det nærvær, der opstår hernede at gøre. Så sige, det føles noget helt specielt sammenhold, de ligesom bringer om en. Så sige, så selvom du ikke kender de andre mennesker, der bliver klippet i stolen ved siden af, så indgår I faktisk alle sammen i sådan en helt sådan en samtale, der kører op i sådan en højere enhed. Og det er noget mere end bare at blive klippet. Og hvad er det for en samtale, der for eksempel kunne gå op i en højere enhed? Det kan være alting, så sige. Det er lige fra sådan med folk, hvem der har vundet i fodbold, til den person, der sidder ved siden af, der måske kan være ramt af en sygdom eller dødsfald, så sige. Og det er sådan unikt, sådan at ligesom blive brunget ind i en form for familie hernede, så sige, som det springer alle deres kunder ind i. Og der er Mohammed en stor del af det fællesskab. Ja, hvordan kan det være? Så sige, altså, jeg startede faktisk ikke selv med at blive klippet af Mohammed hernede, men jeg røg hurtigt over til ham, fordi han er god til sådan at forstå en, og komme helt ind under huden på en, sådan, selvom han måske ikke, man skulle tro, at ens frisør kendte en så super godt. Så sige. Og hvad er det for eksempel, hvis du har lyst til at dele det, han er kommet ind under huden på dig? Altså, hvad er det for nogle emner, I har taget op? Så sige, det er meget i forhold til for eksempel min egen søn, han bliver også klippet her. Så sige, men jeg tror, at Mohammed han er rigtig god til at sætte sig i børnehøjde, og jeg driver selv et stort firma, så sige, men så man kan godt være god til måske at få nedprioriteret nogle forkerte ting, og det, han er bare super skarp til at se en, at se andre omkring en, for eksempel min søn, så jeg ser ham på en, måske får en helt anden forståelse af, hvordan man skal se ham. Så sige, det synes jeg er unikt. Så hvad er det, du tror, han gør rigtigt, siden der er så mange kunder og alle ældre, der kommer ind og har det har fedt herinde? Han er i øjenhøjde med folk. Så siger han er ikke bedre end nogen andre. Så siger han forstår deres problemer og er god til. Og jeg vil ikke sige, at han nedprioriterer sin egne, men han er rigtig god til at ligesom sætte det i sit eget perspektiv og så tegne det ud til andre igen den vej. Så siger jeg, det er virkelig unikt. Så siger det er mere end bare en klipning. Er der sådan en bestemt samtale eller et bestemt råd, som du har haft hernede, som ligesom står ud i forhold til nogle af de andre ting, I snakkede om? Så siger Mohammed, han er glad for at smile. Så siger han er virkelig god til at sørge for, når man går herfra, så går der også ud fra med et smil.
Og det er nok det vigtigste at tage med herfra. Nu har vi fået storm i solen. Det er ikke Mohammed, der klipper her, men anden kompetent herre, Alex, der også er ejer forretningen. Storm, du har været medvirkende til, at vi overhovedet er her i dag, fordi du skrev en artikel om frisør Alex. Og specielt i forhold til den rolle, som Mohammed har hernede. Kan du prøve at fortælle os lidt om, hvorfor du valgte at skrive en artikel om lige præcis det her sted? Jamen, jeg fik at vide, at jeg skulle skrive en artikel om noget gerne i Roskilde, fordi det var til Roskilde Avisen. Og jeg tænkte på, hvad jeg har lavet i løbet af en uge. Og så kom jeg hurtigt til at tænke på, at næsten hver fredag, der sidder jeg hernede og bliver klippet, inden at jeg om aftenen måske skal til fest eller videre ud. Og det er altid en bemærkelsesværdig oplevelse, fordi at man kommer ned og får et smil på læben, og det er man sikker på hver eneste gang. Og kan du fortælle lidt om din baggrund? Det skulle vi lige have med os. Du går i 9. klasse, er det rigtigt? Det er rigtigt, ja. Så kan man virkelig... er det nødvendigt at få en klipning hver uge? Er det så godt at være, til man skal have det? Jamen altså, man får bare lyst. Altså, nu er klipningen jo forholdsvis kort. Det er den fade, man får af kort, og så går den hurtigt ud. Og så det ser altid bare bedst ud, når den er helt ny. Og man har bare lyst til at give de der 200 kroner hver uge, fordi at man ved, at man får en god oplevelse, og det er en fed måde at starte sin weekend på. Så udover en skarp fade, hvad er det så for en god oplevelse, man får hernede? Jamen altså, man ved, at man får en god samtale, og man får noget energi, så man er klar til at starte weekenden. Og hvad er det, du synes, de her samtaler kan? Altså, hvad er det, I snakker om? Du ligesom tænker, det kan man ikke få hos en anden frisør lige så godt. Hvad kunne det være? Mo, han er bare rigtig god til at gå ned og være i øjenhøjde, altså, og sådan forstå de samtaler, man har. Så for eksempel, hvis nu man har haft en hård dag i skolen, og man ikke overgår det så meget mere på sådan en fredag, hvor man har været der til klokken 3 eller et eller andet, så kan han forstå, at nu vil man gerne have weekend, og nu vil man gerne til en fest om aftenen, for det var også noget, han selv. Hvad siger han så? Jamen, så siger han, at man skal bare huske, at der også er andet end skole, og man skal huske, at man nu har en weekend, for eksempel, hvor man kan hygge sig, og efter skole kommer der også andre ting. Tror du selv, du kunne tænke dig at blive frisør efter at blive inspireret her? Jeg tror ikke selv, jeg har så meget lyst til at være frisør, men man kan lære rigtig meget af den måde, som han taler med sine kunder på, helt sikkert. Jannik, du fortalte lige her, før kameraet blev tændt, at du har været her 4 år. Kan du lige fortælle os om, hvordan du blev slynget ind i alt det her hos frisør Alex? Jamen, det var faktisk en kammerat, som havde prøvet at blive klippet herop, som så sagde, at du skulle prøve at komme herop. Og da jeg kom herop, så har jeg aldrig haft en god oplevelse med frisører før. Der har altid været, så det har været stille, der har været lidt akavet, og man vidste ikke, hvor man skulle gøre sig selv. Og så blev jeg bare imødt. Altså, så kom Mo, da jeg trådte ind ad døren, og han strålede op, og... jamen det var en varme, man blev taget imod af, og et varmt menneske. Du fortalte, at klipningen er selvfølgelig skarp. Ja. Men det er faktisk ikke grunden til, at du kommer her. Nej. Alene. For hvad er det ellers, der er kommet for? Jamen det er jo, at det er... Altså det startede med, at det var jo klipningen. Men så kommer man mere og mere ind på Mo, og så er det jo lige pludselig ens... Så er det ens kammerat, der klipper en tilfældigvis. Det, i starten er det jo meget en selv, der sådan langsomt åbner op, men Mo giver også noget af sig selv. Og det er det, der gør, at man kommer tilbage. Det er ikke klipningen, der er vigtig for mig mere. Det er mere, at jeg ser min kammerat, som så også tilfældigvis klipper mig. Og det, han kan huske alt fra gang til gang. Jeg har haft pigeproblemer, hvor han har hjulpet mig, og han har givet mig gode råd med på vejen. Han ved, hvilken bil jeg kører i, og er meget interesseret på den front, og det er tit om fredagen, man bliver klippet, så skal vi snart ud sammen, og skal du lave noget, og så videre, så det er bare et pissefedt sted. Ja. Er der sådan et bestemt råd, han har givet dig, eller en samtale, der ligesom stikker ud for nogle af de andre? Det er nok, at for 2 år siden, så havde jeg dameproblemer, og han blev ved med at holde mig op på, at nu skulle jeg komme videre, og skulle være med at hænge mig i det. Han skulle bare op på hesten igen, og det synes jeg hjalp. Også bare komme ud med det, fordi at, det er en anden relation end ens normale venner, synes jeg. Jeg synes, jeg kan betro mig mere til Mo, når jeg sidder her. Jeg glemmer lidt, hvor jeg er nogle gange. Ja. Du tror, du bliver ved med at komme her? Hvad? Du tror, du bliver ved med at komme her? Det gør jeg i hvert fald, ja. 4 år har jeg været her, så det bliver vi ved med. Jamen Patrick, du er også en af dem, der har været her i rigtig
lang tid efterhånden. Ikke lige så lang som nogle af de andre. Men hvad er din oplevelse af stedet? Jamen, som flere kunder nok vil sige her, så er det, at det er mere end bare en klipning. Altså, det er mere end bare et produkt og en service, men det er også samtale, man får. Ved at være med Mo eller Alex eller nogle af de seks andre frisører, som også arbejder i salonen. Det her med inkludering, altså respekt overfor, at man er samme øjenhøjde. Og så Mo, han er jo samme øjenhøjde, samme alder, ældre. Han har været igennem de samme ting, kan snakke om de samme ting, skolegangen osv. Det er noget, han relaterer til, og vi alle sammen kan snakke om. Hvad er det for nogle emner eller samtaler, hvor du ligesom føler, at her rammer Mo noget, som nogle af de andre forsøger, som du har været til tidligere, ikke rigtig har ramt? Kan du give et eksempel? Jamen, det er det her med, at der bliver fokuseret på, at det er to mennesker, der snakker sammen, i stedet for, at det er bare et produkt eller en service, der bliver overleveret til kunden. Hvor andre forsøger, kan det være at være drop-in. Man snakker ikke så meget sammen. Man har ikke så meget at byde ind på, fordi man ikke kender hinanden. Men ved at ligesom at byde op til, eller byde ind med noget snak og noget... Kom lidt ind på livet af hinanden, ikke? Det synes jeg, at der bliver opnået rigtig fint herinde i salonen. Her før kameraet blev tændt, der snakkede du også om, specielt i forhold til kæresterier og den slags. Ja. Hvad er det, han har sagt til dig der? Jamen, det er jo det her med, at vi kender jo alle sammen til at have en kæreste. Og man kan jo alle sammen dele lidt op- og nedture og så videre. Det er jo noget, man kan fordybe sig med sammen på en eller anden måde, ikke? Og hvorfor tror du lige præcis, I to kan det? Jamen igen, det her med øjenhøjden. Der er ikke, det er ikke en ældre, der står og snakker på et helt andet plan, end man selv gør. Man kan jo komme ind på de samme emner og fællestræk og hvad man nu oplever sammen, ikke? Og så har jeg hørt fra flere af dem, der kommer ind og bliver klippet, at det er noget med hukommelsen. Altså han kan virkelig huske mange ting. Hvad du kan fortælle om det? Jamen det er jo, at det er utroligt nok, at Mo huske samtlige navne. Og vi regnede lidt, da jeg sad i stolen her den anden dag, og han har jo klippet 57.000 på et år. Og det er jo helt vildt mange, der flyver igennem dagen, så mange navne. Og han kan formå at ramme de navne op. Det er jo helt utroligt. Det må bare vise en eller anden lidenskab for, at man vil huske sine kunder, og ved dem det godt, ikke? Så ja, det er imponerende. Og så har vi fået Johnny i stolen. Johnny, han er eftersigende en af dem, der har været her allerlængst tid. Kan du lige prøve at fortælle os lidt om, hvor længe du egentlig har været her? Jamen altså, jeg fulgte med butikken, da de startede i den anden nede i Algade, så kom jeg bare herop, så jamen, jeg ved sgu ikke, over 10 år i hvert fald. Og det er alligevel lang tid at være det samme sted. Nu har vi lige snakket med nogle af de unge mennesker, der sagde, at de kunne føle sig i øjenhøjde i forhold til at snakke om fester og om piger, og det kunne være svært i skolen. Hvad er det for nogle ting, du synes, der er i øjenhøjde her, der gør, at du bliver ved med at komme herned? Jamen det er jo humoren. Og vi kan jo også sagtens snakke om fester og piger og biler, og det fortæller Mohammed blandt andet bare, hvad han er lavet. Så det er fuldstændig det samme, vi snakker om. Humoren er bare måske lidt mere grov, end den er med de unge. Nogle gange så sidder de og krummer tæer, men altså, det er skideskægt. Og du fortalte også lige herinde, kameraet blev tændt, noget om sprogudveksling. Altså, ja. Kan du få fortælle, hvad handler det om? Jamen, der er mange ordene, som ikke de forstår jo, og så kan vi jo fortælle dem, hvad det er, det betyder. Så den måde er de jo også med til at lære at tale bedre dansk. Så... Er du med til at lære nogle andre sprog også? Hvad siger du? Er du med til at lære andre sprog også? Nej, jeg kunne godt tænke mig at prøve at lære arabisk, men det forstår jeg ingen de sag. Men det er jo også deres hemmelige sprog, så når når de skal snakke om os, og vi ikke må forstå det, så fyrer de jo bare arabisk af. Så du tror nogle gange, der bliver talt bag din ryg? Nej, det skulle ikke hernede. Det er de for fine til. Nej, men det er jo humor, når de kommer med noget. Så det er kanon. Og plus 10 år, plus minus, har du været her. Tror du, du bliver ved med at komme her? Absolut. Ja, ja. Og så også, mine børn kommer også ned. Så det er jo to generationer. Og en tredje, hvis jeg også lige har klippet. I har vel også klippet Valdemar? Det har vi. Så det er jo tre generationer. Og hvordan har du det med at stå her i dag? Jeg har det rigtig godt. Jeg er glad. Hvad er det, der gør dig glad? Kunderne. Energien herinde. Der er god stemning. Alle mennesker er glade. Hvis de kommer ind, de er ikke glade, så går de i hvert fald ud glade med et smil på læben.